Saturn, må jeg prøve en af dine ringe? Undskyld, men det her er altså mine ringe, og jeg beholder dem. Åh, kom nu bare nogle ringe. Der er altså faktisk også andre planeter, der har ringe. Spørg dem. Hey Uranus, kan jeg godt få nogle af dine ringe? Kom nu. Okay, du spørger jo også så sødt. Så ja, her, tag. Det er fantastisk. Du er en rigtig god solsystemsmakker. Prøv lige at se mit nye look ud, måne. Hvad er det der? Hey Jord, jeg synes, at du skal fjerne de der ringe, fordi at folk bliver forstyrret af dem. Dem der lige lidt, Venus. Jeg danser lige. Stop! Måske burde jeg gå et meget roligere sted hen. Og hejsa, Neptun. Venus siger, at jeg skal tage min ringe af. Jeg synes, at du skal lytte til ham. Okay, fint. Okay, Venus. Jeg tager min ring af. Godt. Det føles godt at være normalt igen. Så ja, må jeg få min ring tilbage? Det er vist for sent. Den kaster jeg ind i solen. Du kan lige nå at se den brænde. Nå, der blev den godt nok brændt. Hvad, Uranus? Uranus?